Velkommen til fuldkornsordning for kantiner. Med denne ordning kan du give dine gæster en god smagsoplevelse med fuldkorn. Fuldkorn er et af de officielle kostråd, og kornprodukter, herunder fuldkornsprodukter, er blandt de fødevarer, der har det laveste klimaaftryk. Fuldkorn betyder, at hele kornet er med, også kimen og skaldelene, hvor de fleste fibre, vitaminer og mineraler sidder. Fuldkorn kan både være det hele intakte korn og være formalet til mel. 78% af kantinegæster synes, at sunde måltider er vigtigt eller meget vigtigt, og et flertal synes også, at kantinen skal have fokus på det velkendte og velsmagende. Når du arbejder med fuldkorn, behøver du ikke lave så meget om på selve menuplanen, men mere på råvarerne. I denne video gennemgår vi fuldkornsordningen for kantiner. Tilmeld dig ordningen ved at sende en mail til Regenes fra Fuldkornspartnerskabet. rikn@di.dk. Når du er tilmeldt ordningen, modtager du en mail med denne video, et link til fuldkornslogomanualen og en plakat, der skal hænge synligt i din kantine. På plakaten fremgår det, at din kantine lever op til kriterierne for fuldkornsordningen, og at Fødevarestyrelsen anbefaler 90 gram fuldkorn om dagen og gerne mere som en del af en varieret kost. Se videoen sammen med dine medarbejdere, så alle er klædt på til arbejdet med fuldkorn. Efter du har tilmeldt dig ordningen, har du 3 måneder til at få din kantine til at leve op til kriterierne og anbefalingerne. Vi gennemgår nu de 6 kriterier, som din kantine skal leve op til for at være med i ordningen. Kriterie 1. 50% af de cerealier, du bruger i kantinen, skal være fuldkorn. Det vil sige mel, korn og kerner til bagning. Kriterie 2. Hvis du serverer bake-off-brød, rugbrød eller boller, skal det være fuldkornslogomærket. Fuldkornslogoet vil typisk fremgå af indkøbslisterne, når du handler. Det gælder både mødeforplejning, morgenmad med mere. Hvis det fuldkornslogomærkede bake-off-brød er udsolgt, skal du angive en afvigelsesforklaring. Kriterie 3. Hvis du serverer mejeriprodukter til morgenmad i kantinen, så skal der være fuldkornsmysli, havregryn eller anden fuldkornstopping. Her skal mindst 65% være fuldkorn, regnet på produktets tørstof. Hvis du serverer mysli eller fuldkornstopping som færdigprodukt, skal det være fuldkornslogomærket. Kriterie 4. 25% af de ris, du serverer, skal være fuldkorn. Kriterie 5. Kantinen skal dagligt tilbyde minimum 1 fuldkornsprodukt per dag, som f.eks. kerner til salater, tilbehør til kolde og varme retter, f.eks. fuldkornsris, fuldkornspasta, fuldkornsbulgur eller fuldkornscouscous. Kriterie 6. Gæsten skal altid kunne orientere sig om, hvilke retter og produkter, der indeholder fuldkorn via menuskilt i kantinen. Hvis du har en elektronisk menutavle, skal det fremgå, hvad der er fuldkorn. I kantinen må du bruge fuldkornslogoet på de produkter, der lever op til kravene bag logoet. F.eks. ris, pasta, brød, morgenmad, kerner med mere. Kantinen må også anvende logoet på egen produktion af brød. Her skal det kunne dokumenteres, at produkterne lever op til logoet, hvor der er krav til indholdet af fuldkorn, fedt, salt og sukker. Når fuldkornslogoet bruges i en kantine, skal mærkningskravene i afsnit 3.3 for ikke færdigpakket fødevarer også være opfyldt. Find reglerne i fuldkornslogomanualen, som du har modtaget som link i mailen eller på fuldkorn.dk. Når du er en del af ordningen, er du hvert år med til at fejre årets fuldkornsdag den 3. fredag i januar. Du kan tilmelde dig allerede fra september på fuldkorn.dk, hvor du kan bestille gratis kampagnekasser med f.eks. plakater og bordskilte til at pynte op i kantinen, og et inspirationsbrev med gode idéer til, hvordan du kan give dine gæster en god oplevelse. Udover årets fuldkornsdag vil der være andre aktiviteter, som du kan deltage i hen over året. Du kan også skabe dine egne events i kantinen ved f.eks. at servere lækkert smørbrød med det gode fuldkornsrugbrød som fundament. Det er altid et hit. Udover de 6 kriterier er der også en anbefaling og nogle produkter, der er undtaget ordningen. Hvis du køber færdige pizzabrød, pizzabunde, pasta, couscous, bulgur med mere, opfordrer vi til, at du altid går efter fuldkornsvarianter. Dette er ikke et krav, men en opfordring. Hvis kantinen selv bager, så gælder kriterie 1. Hvis din kantine tilbyder mad og snacks to go, så tænk fuldkorn ind. Det er en nem måde at hjælpe dine gæster med at få fuldkorn derhjemme.
Kager og wienerbrød har et for højt indhold af fedt og sukker, og er derfor ikke omfattet af ordningen. Derfor kan du alligevel servere disse ting. De indgår bare ikke i dit fuldkornsregnestykke. Det er nemt at få mere fuldkorn på menuen i jeres kantiner. Fuldkorn kan være hvede, havre, ro og byg. Det kan også være spelt, hirse, tørret majs, brune og røde ris og sorghum og durra. Server lækkert fuldkornsrugbrød, fuldkornsboller, opblødte eller poppede hvede og rugkerner i salater, fuldkornsris i sammenkogte retter, smørbrød og suppe med groft brød. Du kan altid finde inspiration på fuldkorn.dk. Kontakt din administration eller fuldkornspartnerskabet på fuldkorn.dk, hvis du har spørgsmål til ordningen. Tak fordi du er med til at forbedre folkesundheden ved at få danskerne til at spise mere fuldkorn.